Din bolig er et vigtigt omdrejningspunkt for en mere bæredygtig hverdag. Hvis du vil bo mere bæredygtigt, så kan du sørge for at finde fælles løsninger og dele mere. Hver ny ting har nemlig sin egen CO2-udledning og har kostet ressourcer at producere. Og for hver gang vi køber noget nyt, så bliver der sat et nyt klimaaftryk. Men hvis vi i stedet deler frem for at købe nyt, så sætter vi ikke et nyt klimaaftryk men bruger de ting, som allerede er produceret og er i brug. Men hvad kan du helt konkret gøre? Her kommer tre gode råd til, hvordan du kan finde fælles løsninger og dele mere. Du kan gå sammen med dine naboer om at dele de ting, som I ikke bruger så tit. I kan måske endda have et fælles skur, hvor det hele står i. Redskaber og værktøj, som f.eks. en æbleplukker eller en hækkesaks, måske en højtryksspuler eller en kapsav, det er noget, som vi ikke altid bruger så tit, og derfor så egner det sig rigtig godt til at dele med andre. Du kan også give dine overskudsmaterialer eller brugte ting videre til andre. Vi bruger rigtig mange ting i hverdagen, og om det er gamle møbler, som skal skiftes ud, eller materialer og produkter, som du har i overskud, så står der helt sikkert en og kan bruge netop det, som du skal af med. I stedet for at smide det ud, så kan du altså sagtens give for eksempel malingsrester, spartelmasse, gipsplader videre til naboen, eller de gamle betonfliser ude fra terrassen, som du også sagtens kan give videre til andre. Du kan også tjekke efter fælles løsninger, så inden du beslutter dig for at købe nyt, så tjek lige, hvad der er af tjenester, hvor folk deler med hinanden eller låner deres ting ud. Det kan være, at du kan få netop den sofa, du gerne vil have, som brugt på nettet. Det kan være, at der er en i din lokale Facebook-gruppe, som har præcis det festtelt, som du skal bruge i weekenden. Eller det kan være, at du kan lege den gode højtryksspuler nede i det lokale byggemarked. Det var tre gode råd til, hvordan du kan dele mere og finde fælles løsninger. Men en bæredygtig hverdag det handler om meget mere end det. Det gælder fx også, når du skal vælge materialer, når du skal vedligeholde og genbruge, når du skal udnytte pladsen i hus og have, og når du skal spare på energien. Få viden, råd og mere inspiration på bobæredygtigt.dk